Nu vil vi forklare om diffusion. Simpel diffusion. Det er, når molekyler de bevæger sig fra stedet med højst koncentration til lavest koncentration. Ved en høj molekylletæthed vil der være flere sammenstød mellem molekylerne end ved en lav molekylletæthed. Og det er så årsagen til, at diffusion altid foregår fra høj stofkoncentration til lav. I det spredning af molekylerne, som med hyppigere sammenstød vil være større end ved en stor molekylletæthed end ved en lille. Man kan fx sammenligne det med en pool, altså billard. Ved første stød vil kuglen ligge sådan tæt og ofte støde sammen, og derfor så spreder de sig. Og så efterhånden som de spreder, så støder de jo med sjældnere sammen, og så er det også mere usandsynligt, at de vil samles igen. Diffusionshastigheden påvirkes af størrelsen på molekylerne og temperatur. Diffusion går hurtigere ved en høj temperatur, og det går hurtigere ved små molekyler. Jo større koncentrationsforskel, jo større diffusionshastighed. Molekyler har ikke brug for tilførsel energi for at bevæge sig. De bruger ikke energi på diffusion, og det er sådan deres egen bevægelse, som gør, at de bevæger sig. O2 plus CO2 kan frit bevæge sig ind og ud af cellen. H2 det er ilt, som bruges til respiration, og CO2 det er et affaldsprodukt for respiration. Membranen er opbygget af fosfolipider i dobbeltlag, og det vil sige, at de hydrofiler, der vender ind mod cytoplasmen og ud mod cellens omgivelser. Hvis koncentrationen af vand er den samme på begge sider af cellemembranen, så vil der transporteres lige meget vand ind, som det vil gøre ud, og det foregår enten ved en simpel diffusion, eller oftest ved en kvalificeret diffusion gennem vandkanalerne. Hvis der er mest vand uden for cellen, så vil vandet ligesom trænge ind i cellen, indtil uligheden den er opvejet, og det skaber en osmotiske udtryk, eller ikke udtryk, tryk. Ved højst koncentration af vand ind i cellen vil vandet diffundere ud i cellen, og derfor vil cellen skrumpe. Vi har så lavet et forsøg, som omhandler alt det her, og det starter vi ud med at skære 3 blokke ud af arten, som er et slags enzym, og de blokke de var på 1x1x1 cm, 2x2 og 3x3x3 cm. De her arkerblokke de er farvet med pH-indikator, som skifter farve, når pH'en ændres. Og vores 3 blokke, den lagde vi så ud i og så lagde vi dem ned i en sur, svag væske. Og efter 5 minutter, der skulle vi tage dem op, hvorefter vi skar dem midt over for at måle diffusionens længde og finde rumfanget samt finde overfladearealet af de 3 blokke. Samtidig med det så kiggede vi også på den uændrede rumfang og hvor mange procent der er blevet ændret i vores forsøg. Vi lavede sådan en lille billedkollage over vores egen billeder af vores eget forsøg, og vi nåede desværre ikke sådan, eller vi har mistet det billede, hvor inden vi puttede ned i den sugevæske, men det er ligesom det her, og de her 3 blokke, bare sådan i helt rød, som inde i her. Men ja, vi startede med at putte blokkene hernede i væsken, og allerede efter sådan ikke så lang tid, skulle vi allerede se sådan, at det begyndte at skifte farve herude i kanterne, og det blev så bare mere og mere jo længere tid der gik. Og det er så heroppe, det er så i væsken, og så har vi taget dem ud af væsken hernede, og har og skåret dem over, og som man kan se hernede, så altså den lille, den er nærmest helt forsvundet, fordi at det var den mindste, så jo mindre der er, jo hurtigere, så diffunderer det ligesom. Og ja, her har vi skåret det over, og man kan ligesom se det gule herude, det er det, der er diffunderet. Og her der kan du så se vores resultater, og diffusionslængden det er jo så det stykke, som der er diffunderet ind i cellen på et antal tid. Og rumfanget det er jo så størrelsen på blokken, inden vi startede med forsøget, og rumfanget uændret, det er så det, der ikke er ramt af diffusionen. Og det, altså procent ændret, det er altså det procentantal, der er blevet ændret ved diffusion. Og diffusion, den er sådan kommet længere ind på den mindste blok i forhold til den største, som vi kan se på resultaterne af den lille blok. Diffusion nåede 93,6% ind i forhold til den største blok, der er den kun diffunderet ind på 48,8% ind i blokken. Og her der kan du så se skemaet, hvor der står diffusionslængder og så videre, og så her er der sådan en lille blok, og den mellem, og så den store blok. Farven, som ligesom er diffusion, den trænger cirka lige langt ind i alle klodser, uanset størrelse, der er forskel. Men farven vil trænge længere ind, jo længere tid den ligesom har fået lov til at ligge i den sure væske.
der er ingen sammenhæng mellem cellestørrelsen og diffusionshastigheden, da farven den trænger lige ind i cellen, uanset hvad størrelsen havde. Jo mindre cellen er, jo større procentdel cellen vil så ligesom blive farvet. Da størrelsen på cellen er mindre, vil diffusionens påvirkning derfor trænge hurtigere ind i cellen, så mindre celler vil være bedre forsynet end de større celler. I kan se her, det er så figur 1, og partiklerne de kaldes for atomer, ioner og molekyler. Partiklerne er en gas og bevæger sig meget hurtigt. Gaspartiklernes bevægelse er retlignet, men da de støder ind i hinanden, bliver deres bevægelse mere sådan ujævn. I vanlige opløsninger bevæger partiklerne også rundt mellem hinanden. Partiklerne i væske de er sådan tættere på hinanden end partikler i gas, og dermed påvirker sådan deres hastighed og retning hele tiden. Væskepartikler bevæger sig langsommere end gaspartikler, og så på grund af trykket fra gasset får gaspartikler mere sådan frie bevægelser og stødende mod beholderens vægge. Pilene på billedet de viser bevægelsesretning og hastighed, og partiklernes hastighed den som afhænger af deres temperatur. Ja, det er så figur 2, og der kan man se, at vandmolekylerne de bevæger sig fra siden gennem vandkanalerne med højeste koncentration, altså med siden mod den så laveste koncentration af frie molekyler. Diffusionen over den dobbelte i cellemembranen, ses her, det kaldes osmose, og det er de små upolære molekyler, der bevæger sig fra siden med høj koncentration til lav koncentration, som sagt før os. Med tiden der opstår en ligevægtig molekyler over membranen, hvis de er altså ligevægt mellem den her side og den her side, så molekylerne de bliver jævnt fordelt på hver side af membranen. Ja, altså det vil så sige, at diffusionshastigheden den vil altid være den samme, men sådan selve optagelsen af de stoffer, de kan sådan variere sådan fra celle til celle på grund af deres størrelser. Og så hvis dens rumfang og overfladeareal ikke passer sammen.